Vi bytter bare med Jones lortekilder. Ja! Lav se rensbenzin og hente rensbenzin og rensbenzin deroppe i. Og så tøs ild til rensbenzin. Og så ild til rensbenzin her. Og så lidt vand i. Og så pæl sig ilden. Altså, jeg skal vælge ilden for. Og så må jeg trække ilden. Godt for. Ja, goddag. Det skal jeg så sige. Sig hvad du vil. Det er goddag, vi skal lige lave sådan en smart besøg her. Det kan vi fandme. Jeg vil ikke sige fandme. Lad det ikke passe. Sat. Du skal have den helt op i toppen. Nej. Du skal jo give det som det er din pik. Så bliver det bedre. Det er fandme godt, det der. Så! Det er fint. Det er tørstig. Simon? Ja! Det er godt, Jeg har ikke kigget. Du vil have den. Ja. Meget tørstig. Det kommer alle til at se, hvordan det er. Nu er vi forsøg med rensbenzin her, og vi tager lidt rensbenzin og hælder op i den lille bøtte der. Skal jeg brænde op? Right. Har vi set forfra? Det er forfra. Forfra! Torben, kom nu videre. Forfra! Vi klipper. Forfra! Vi klipper. Vi klipper. Nej, det er